Fra år 722 før vores tidsregning til år 135 var Israel, dengang Judæa, besat og styret af blandt andet assyrere, babylonere, persere, grækere og romere. I år 722 før vores tidsregning invaderer assyrerne Judæa og destruerer det nordlige kongedømme. Derefter kom babylonerne i år 586 før vores tidsregning. De indtog Jerusalem og ødelagde det første tempel. De forviste også mange jøder til Babylon. Næst kom perserne. De besejrede babylonerne i år 538 før vores tidsregning og lader jøderne vende tilbage til Jerusalem. Ledet af Alexander den Store besejrede grækerne perserne i år 332 før vores tidsregning. Dermed indtager de også Judæa. Under det græske styre gør jøderne oprør. Oprøret er en succes, og Judæa er igen en uafhængig jødisk stat. Det var dog ikke ved. 79 år senere indtager romerne det græske imperie og gør dermed Judæa til en romersk provins, som administreres af Herodes den Store. I år 70 gør jøderne oprør, stadig under romersk styre, men oprøret knuses af den romerske general Titus, og som en hævn lægger romerne Jerusalem i ruiner. I år 135 gjorde jøderne oprør under ledelse af Simon Bar Kokhba. Jøderne så ham som en heroisk figur, der kunne genoprette Israel. Oprøret blev slået ned af en stor romersk hær, og mange jøder blev deporteret eller dræbt. Derudover blev Judæa omdøbt til Palæstina. I de næste 1400 år var der stadig konflikter i Israel. Israel blev blandt andet styret af egyptere, persere, tyrkere og korsfarere. I år 1517 blev Israel en del af det osmanniske imperie, og araberne levede der fredfyldt i de næste 400 år. I 1917 udstedte den britiske regering Balfour-deklarationen. I den lovede de jøderne et nationalt hjem i Palæstina, og der gik ikke lang tid før briterne invaderede det osmanniske rige og dermed også Palæstina. De holdt dog ikke helt deres løfte om et jødisk hjem i Palæstina. I år 1920, da Første Verdenskrig er slut, blev mandaterne af Mellemøsten oprettet. Det vil sige, at sejrshærene deler krigsbyttet eller landene mellem sig. Briterne får Irak og Palæstina. I 1947 overlod briterne det palæstinensiske problem til FN, som foreslog en deling af landet i 2 dele. Jøderne accepterede, men araberne sagde nej. Alligevel blev den jødiske stat proklameret året efter. Sidenhen har der været mange forslag om fred, men ingen lykkedes. Til gengæld har der været rigtig mange krige, såsom borgerkrigen, Israels uafhængighedskrig, Sinai-krisen, Seksdageskrigen, Udmattelseskrigen, Yom Kippur-krigen, Libanonkrigen, Golfkrigen, den anden Libanonkrig og Gaza-krigen. I år 2002 byggede Israel en mur på Vestbredden, der skulle forhindre selvmordsbomber i at nå den israelske befolkning. Den dag i dag står muren stadig, og konflikten raser endnu.